Ved du ikke, Axel ikke noget, vel? Jeg kan godt klare mig selv. Der er så god en kæreste, må man sige det, når man selv er med i det. Det ved jeg ikke, men... Hvad skal jeg med? De er så gode, alle de der unge. Hvorfor slår du ikke hans mig? Det har været en fest at sidde og spille med dem. Den er jeg ikke ved. Yes, brænder. Hvis det brænder på. Det, der driver Axel, det er følelsen af at ville gøre en forskel. Du kan altid regne med mig. Jeg tror altid, som skuespiller forsøger man at kunne forstå sin karakter og forsvare den menneskeligt. Derfor har jeg meldt mig til Frie Korps Danmark. En ung mand, som tager med nazisterne til Østfronten for at slås mod kommunisterne. Okay, det lyder som om, han er ond, men det er han jo bestemt ikke. Hun har så meget kærlighed, og hun kommer altså også til at forelske sig. Og det skaber jo en masse ravage. Nu er det slut med at tage dine tvivlsomme bekendtskaber med herud. Så når vi taler om krigen, så ved vi jo bare fuldstændig, hvordan det hele endte. Og hvordan kan de være så dumme overhovedet at tro, at tyskerne kunne vinde og sådan noget. Men det lignede altså virkelig længe, ikke?